Okay, vi er ude at køre. Vi er på vej fra, fra lidt syd for København og så til, til Aarhus. Og vi er på 93% state of charge. Jeg har lige nulstillet en triptæller for 1 km siden, da vi ramte de 93%. Og grunden til, at jeg har det, det er, at der er noget, jeg godt lige kunne tænke mig at prøve at teste. Det er sådan, jeg lavede tidligere en video, hvor jeg testede, hvor langt kan man køre på 5 minutters opladning. Og der nåede jeg frem til et resultat, der hed 134 km landevej, kunne bilen køre på 5 minutters opladning. Og 5 minutter i det tilfælde gav os 23% state of charge. Så det vi prøver nu, da vi har nulstillet triptælleren, da vi ramte 93%. Så hvis vi holder øje med, hvor mange kilometer vi når at køre, når vi så rammer 70%, så har vi brugt 23%, og så får vi et tal for, hvor langt kan man køre på motorvej med 130 plus på en 5 minutters opladning. Så jeg behøver ikke at lade bilen i 5 minutter igen, fordi der har jeg ligesom klippet fra tidligere på de 5 minutter, hvor jeg lavede den der side-by-side ting. Så derfor så lad os prøve at se, hvor langt vi kan køre på der. Så nu er vi på 71%, så vi er 1% state of charge tilbage til vores mål. Og vi har kørt 94 km, så det kommer nok 95. Det bliver sådan lige til ølet, om vi kan nå op på de 100 km. Det bliver meget tæt på, tror jeg. Men det interessante er, at vi begynder at nærme os Odense. Og Odense er interessant, fordi at det er der, hvor vi tit har taget et stop, når vi kommer fra Nordjylland og skal den anden vej tilbage til Solrød. Så tit var der, vi har taget det sidste stop, eller stoppet på hjemturen, hvor vi så lige har lavet nogle få minutter for så at køre hjem.
Så det er meget sjovt at se, om vi faktisk kan nå forbi drejebænken, som det hedder, der hvor den afkørsel, hvor at Clever har deres store ladestation ved Odense, med jeg mener, det er 28 udtag. Så det er stadig 71%, 96 km har vi kørt. Det er lidt spændende. Jeg tror ikke, vi når de 100. Og nu får vi 110 begrænsning herhenne. Vi kan lige krybe ind bag ved den her Peugeot her. Den kører vel cirka 110 sådan en max. okay, 71% stadigvæk. 97 km. Når vi de 100? Når vi de 100? Den her 110-zone, den hjælper os en lille smule. 97 km stadigvæk. 162 watt-hour kilometer i snit indtil videre. 71%. 98 km. Kom nu, bil. Du kan godt. Jeg har ikke engang snydt og hævet dæktrykket eller noget, for at gøre det mere økonomisk. Vi har bare kørt. Så prøv at se. 71% stadigvæk. 98 km. Stadigvæk. 70. 98 km nåede vi. 99, den tikkede over lige der, og det var, jeg resatte også nogle sekunder efter. Hvis jeg kalder det 99 km. 99 km nåede vi på 23%. Og hvorfor 23%? Jo, 23%, det er den mængde energi, jeg på en kold vinterdag formåede at hælde på bilen på 5 minutter, hvor jeg filmede en ladestation. Det er sikkert det samme, jeg vil opnå i dag. Måske 1% mere, det skal jeg ikke kunne sige. Men det var på en fin ladestation, hvor vi var på de 250 kW, godt og vel, som vi skulle. Og den selvfølgelig daler af efter lidt tid. Vi lavede fra 4% til 27% på dagen. Og der opnåede vi så de her, hvad hedder det, de her 23%. State of charge tilføjet på 5 minutter. På en sommerdag, perfekte forhold på landevej, der kørte bilen 134 km på den her mængde energi. Og det var så på landevej, og det vi så i dag, det var på motorvej, der blev det til 99 km. Så tæt på at nå 100 km.